Jeg søgte ind på uddannelsen her i forhold til bestyrelsesarbejde, fordi jeg kunne godt tænke mig at arbejde med mindre virksomheder i en bestyrelsesrolle. Og til det ville det være oplagt at få noget viden og læring af fra andre. Og så i stedet for at læse en bog her om bestyrelser i små og mellemstore virksomheder, så synes jeg, det var meget mere interessant at følge et forløb, hvor der er medstuderende, hvor der er nogle superspændende professorer, og ikke mindst, hvor der kommer virksomheder ind udefra med rigtige cases, som man får lov til at arbejde med. Det at få ud af at deltage på DTU Board Education, det har fået et godt overblik og indsigt i, hvad er bestyrelsesarbejde, fordi det er faktisk meget forskelligt fra et almindeligt ledelsesjob i en virksomhed. Det er nogle andre parametre, at der er vigtige, fordi man er jo i samspil med ledelsen og skal gøre nogle andre ting. Så jeg har lært, hvad for nogle ting er der vigtige at prioritere på. Hvordan udfordrer man ledelsen på en konstruktiv måde? Hvad er det for en type rådgivning, at de kunne bruge for? Og hvordan hjælper man som bestyrelse at være den her changemaker, så hjælp til at skabe forandring i virksomheden til fortsat vækst og succes. Nogle af de værktøjer, jeg har fået på DTU's bestyrelsesuddannelse, det er indsigt i hele funding-delen, altså hvordan finansierer man virksomheden, specielt i de tidlige forløb og i scale-up-forløbene. Det er noget, jeg ikke har brugt så meget tid på tidligere, så det var virkelig en ny læring for mig. Og det er så aktivt kunne bruge i en af de bestyrelsesposter, som er på vej ind nu. Jamen, det handler faktisk om, at virksomheden var i gang med at rejse nogle penge og skulle også have nogle nye investeringer. Og der kunne jeg faktisk bruge den viden, jeg har fået hands-on til et helt konkret projekt. Mit råd til studerende på næste forløb af DTU Board Education, det er at være interesseret, være aktiv, stille spørgsmål, udfordre paneldeltagerne, udfordre dig selv. Det er det allervigtigste.